her om fiskeørnen, og jeg vil lige fortælle lidt om dens udseende. Den er cirka 53-69 cm høj, og den har et vingefang på 150-163 cm. Den vejer 1-2 kilo, og den kan leve op til 25 år. Den er moden, når den er 3 år, og der kan den så få unger, eller æg. Det er en meget stor rovfugl, og den har smalle vinger. Den er mørk på oversiden, og så er den hannen, den er hvid på undersiden, og det er så det, det er kendetegnet ved hannen. Og hovedet, det er hvidt, og så har den sådan en mørk bånd, der går fra det ene øje til det andet. Fiskeørnen, den er kun i familie med sig selv, og den er også ret speciel. Der er ikke rigtig nogen andre fugle, der ligner den. Den har meget skarpe kløer, så den kan fange fisk. Og så har den rigtig godt syn, hvilket vil sige, at når den flyver op i luften, så kan den se helt ned til vandoverfladen og se, hvor den skal angribe. Hej, jeg hedder Lise. Jeg hedder Laura. Og jeg vil gerne fortælle lidt om migration. Fiskeørnen er et trækdyr og lever på alle kontinenter undtagen Antarktis. Dem, der er i Nordamerika heroppe, de tager til Sydamerika, og dem, der er i Europa, tager til Afrika, og den tager 1,5 til 2 måneder, den tur. Og den tager de afsted i september måned, og så kommer de til Danmark i april. Vinteropholdsstedet er i det tropiske Afrika. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om variation. Hunfiskeørnen er har et mørkt bånd hernede, som Vanja har sagt. Og unger er meget lys heroppe, end de voksne er. Og så isolation. De yngler mest på den nordlige halvkugle, og den har en stabil udvikling. Engang ynglede de i Danmark, men det gør de ikke mere, fordi at vi udryddede dem i 1900-tallet. Så vil Laura gerne fortælle jer lidt om selektion. Ja, altså selektionen, det er overlevelse. Altså hvor de bor, de vil sådan helst bo et fredfyldt og oppe i et træ, fordi de kan ikke tåle alt for meget forstyrrelse. Altså reden, den skal helst være rigtig højt oppe i et fyrretræ. Altså hunden og hannen, de er fælles om at bygge reden. De bruger mos, grene, meget store grene, bark og ja. Og så bruger de kan godt bruge den samme rede år efter år. Så de bygger sådan lidt mere på år efter år. Altså hunden lægger 2-3 æg og ruger i dem i 35-38 dage. De nye dubeklædte unger, de ligger meget forklædt nede i den rede, fordi de ser meget brune ud, ligesom den her gør. Så de er meget beskyttet for de andre fugle. Altså fiskeørnen, det er faktisk ham, som kommer med alt maden til dyrene og hunden. Han tager hovedet af fisken, og så giver han så maden videre. Altså når ungerne er 7-8 uger, så begynder de selv at få rigtige fjer i stedet for dun, og så begynder de selv at kunne lære at flyve. Og det er så der, hvor de begynder selv at jage. Og de yngler faktisk kun 1-5 par i Danmark. Ja. Så vil jeg gerne fortælle lidt om selektion. Selektion, de vil gerne have, at fiskeørnen vil gerne have, at reden ligger højt. Måske et stort fyrtræ, eller bare et højt noget, for de kan ikke lide forstyrrelser fra mennesker. Men i USA, ved østkysten, lever der bestande af fiskeørne, som er usædvanligt tillidsfulde, og det er meget sjældent, at de bor så tæt på trafikerede veje,
og mennesker. Der har de sat stolper op ved veje, og så har de sat fuglekasser op, og der lever de faktisk. En gang ynglede de i Danmark, men de blev udryddet. Så vil Frederik gerne fortælle lidt. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad de lever af. De lever kun af fisk og ørred og barsen, skalle, gedder eller en anden fisk på ca. 25-35 cm. En fisker spiser en fisk om dagen. Den har været meget truet gennem de sidste 100 år, og der har været rovfuglbekæmpelse siden 1900.